Velkommen til Herrenes Magasin. Jeg er David K. Og i dag har jeg taget et outfit på, som er en klassisk blå blazer med guldknapper på. Guldknapperne er sådan et levn fra Royal Navy, og den blå blazer er et effektivt medie, en effektiv måde at gå ud og se godt ud til både jeans og chinos og også jakkesætsbukser endda. Her kan man se, at den sidder slank på mig. Hiver lidt i guldknappen, det må den gerne, også selvom man har levet det gode liv. Ellers kan man jo stå åben. Sådan ser man jo faktisk de fleste, der går med jakken 99% af tiden. Ned til livet her har vi et bælte, der er et Bordeaux-bælte. Det duer rigtig godt til både brune sko, og det duer rigtig godt til blå sko og egentlig også til sorte. Chinoen, jeg har på i dag, er en chino, som er Bordeaux-farvet, og man kan gå i khaki, man kan gå i lysblå, man kan gå i mørkeblå. Det behøver ikke at være fancy color, men den bordeauxblå er virkelig sådan en rigtig god, gammel, klassisk, aristokratisk farve. Her nede på skjortefronten har jeg til at matche min orange skjorte valgt en orange manchet. Men man kan altså også godt vælge at tage manchetten af, og så bare lidt let til mode have skjorten stående åben på den her måde. Skoen er en meget klassisk loafer. Jeg vil faktisk gå så vidt til at kalde det en hyttesko, fordi det er et fuldstændig uændret model, som Lloyd havde den engang i 80'erne. Jeg har valgt den i Bordeaux, fordi Bordeaux passer godt til buksen, men overvej lige en gang. Bordeaux er altså også godt til blå jeans, og det er godt til jakkesæt, hvad enten det er sort eller blåt eller lysegråt. Så har jeg en ganske klassisk sok på. Der er en lille farve i, men det kunne lige så godt have været lidt sjovt at lufte en helt orange sok, som havde passet til skjorten. Men altså en helt klassisk, flot hyttesko. Dejlig gammeldags. Old school, so cool. Tak for nu, og god fornøjelse.